Velkommen her til kanalen. I dag er det sidste dag her i Vinterbjerg. Vi skal køre lidt på IXS Downhill-linjen. Og vi tager den, der hedder Black Line. Og så til sidst, så kommer jeg lidt med North Shore-linjen. Og det er jo sidste dag, så nu kender vi egentlig de her linjer rimelig godt. Så der kommer masser af fart på. Vi kører lige over 48 km i timen mange af stederne, kan jeg se på min Garmin. Så det er rigtig vildt, at man skal holde hovedet meget koldt for at ramme de rigtige linjer. Jeg håber, I kan lide de her videoer. Og jeg vil rigtig gerne lave mange flere af dem her fra de forskellige bikeparks rundt omkring. Så hvis I har en bikepark, I ønsker, at jeg skal besøge, så skriv den endelig hernede i kommentaren. Ellers så følg med her på kanalen, og lad os så se os fyre den af på en cykel. IXS Downhill. Det er ret vildt det her. Yes. Det er virkelig en hård sektion den her. Hør bare. Det er hernede. Ja. Yes. Læg kæft, mand. Det er meget stejl. Her skal man virkelig have meget fokus på nedad. Det er virkelig teknisk. Det er noget af det, der er udfordringen helt vildt for mig her. Især på flats, hvor man bare kan mærke, at ens fødder bare rykker rundt på pedalerne. Fordi det bare er rødder på rødder, det meste af det, man kører her. Yes.
Så ned her også, Nick. Der er ikke så mange, der kører her, så der er forholdsvis mange blade. Jamen, så er vi færdige her i Vinterberg. Det har været en kæmpe oplevelse at være hernede i 3 dage. Jeg har lært rigtig meget på min cykel, og jeg er blevet meget mere erfaren. Jeg vil klart anbefale andre folk at køre her til Vinterberg. Prøve de her bikeparks, der har masser af fede spor, som I nu kan se. Det er ikke specielt dyrt. Jeg har givet lige omkring 1000 kroner for hotel, 2 overnatninger med morgenmad. Så det er egentlig billigt nok. Selvfølgelig koster det lidt liftkort, men det er jo ikke det. Altså, det er rart at blive hjulpet mig op igen, men i hvert fald en kæmpe anbefaling herfra. Jeg håber, I kan lide de her videoer, og jeg vil rigtig gerne have, at I følger med her på kanalen. I må også gerne skrive en kommentar til videoen, hvis I har et eller andet, I gerne vil af med. Husk at give den et thumbs up, like,
Og ellers er der ikke andet at sige. Vi ses på sporene. Husk at have det sjovt. Hej.